man reparerer en bil. Jeg ved ikke, så tændingen går ret ind der. Det gjorde din svigersøn. Egon, kan jeg få billeder af mig der? Skub den balle lidt væk, fordi han hænger helt derude i fløjen, og han kan ikke bakke. Ja, med nu. Lad den er færdig, du. Nej. Den kommer ikke. Prøv at det, du kører af. Altså, han har accepteret, at alt rigtig var tilladt. Ja, ja, det gør han. Ud den balle derop. Ej, det er højst stor. Hvad? Ud den ikke i. Og så kommer han igen, Kalle. Det kommer. Hold det over, Geiler, nå.
det der. Det er ikke du trykker bare. Ja, det er ikke hjælp. Ej, han tager lige ind og fanden. Det er alternativ på. Og der ligger tre op til. Ja, der er kort. Ja, det går både med i går med rigtig med tre derude. Ja, det er mine herrer, det var eminent kørt. Vil du miste din anden plads med den der drejning derude? Det er røde gear heroppe. Så kommer jeg for tæt på. Det er jo ham skubbet. Han vælte på rundt. Så kan se, han er kørt rundt først. Som man kører hele vejen. Den røg først rundt. Det er ufatteligt. Ja, det er ufatteligt. Og så kører han og skubber til jer også. Ja, det er synd, der kun var tre omgange, fordi du havde arbejdet dig godt op. Jeg kunne, den gik nemlig godt med at rejse til højre. Ja. Nå, når den er forholdsbrugt. Puh, ja. Jeg skal hedermame nok, for det gav dig at stå i bilen. Hvad vil jeg sige? Ja. Kom så derop, så jeg kan et billede. Det er Kjeld. Hvor blev Kjeld af? Her. Du blev nummer 2, ikke? Ja. Ja. Gør jeg det? Ja. Og nummer 3 var ikke det var... Nej, det var jo ikke med. Hvem gør det? Jørgen blev nummer 3. Hvad med det kun for os? Det er stadigvæk, at du får tre plads. Ja, hvem var der blev nummer 4? Det var mig. Det var fedt. Det var Kan vi ikke lokke folk her om på den her side? Jo, det kan. Så det pinder du ud, hva'? Det er chokolade her lige foran. Jeg troede, det var os, der skulle kaste karameller ud til bolden. Vi skal ryste ud, så ud i hår. Send videre. Ja, råb på. Dem, der står sidst, de har ikke fået noget. Ja, skal du skynde dig? Ja, for satan. Ja, du skulle heldig alligevel, så. Og der var en hilse fra præsidenten. Ja. Hvem skal så have den her chokolade? Det var 2 år, du skal klare blitzen fra. Nej, de skal sgu ikke have flere fremgang. Nu må du ikke fatte ud over. Jeg var ikke rigtig godt bag en brød. Det er mindre end går. Du står også længere nede, Jørgen. Og så er det sådan fedt. Vinder blev du ikke, men det var en hård kamp. Ja, det var det nemlig. Ja. Ja. Er det første præmie? Det er så første præmie, ja. Du får både et diplom og så noget i glas. Fordi, altså, sådan som du kører, ikke? Det er jeg glad for dig. Ja, ikke? Selv tak. Og de andre, hjertelig tillykke. Værdige modstandere. På hele bisekørelsen, men det lønner sig nu her. Hjertelig tillykke. Må jeg ikke lige få et billede af jer? Jeg synes, det er rart at se jer dernede. Kan I hjælpe dig op, Jørgen? Nej, jo. Nej, jeg kommer ikke igen. Det her, det er noget, jeg altid husker. Det har min pige aldrig kunne lave for en have. Bedre. Jeg har fået et prøveløst telefon. Det er fint. Det er simpelthen. Ja, det er store dyre præmier. Det er simpelthen. Ja, det er det. Vi kan hænge forruden i bilen. Jeg vidste det. Ja, det er det. Ja. Mange tak. Ja, tak. Ja. Ja, tak. Hvad har du fået, Jørgen? Jeg har fået en sirene. Han har fået et stresstog. Det her, det er faktisk, det er mest. Det er meget teknisk, det her. Du må også godt pakke ud for. Nej. Hvor fanden er starter? Ja. Ja, momsen trukket, og det hele på de to der for længe siden nu. Kom nu, I se, hvad der er inde i, Kåre. Sig mig gør, hvordan starter man? Er det noget gammelt legetøj? Kan jeg ikke køre?
Ej! En Ferrari, tror jeg. Åh, hallo. Hvad er det for noget? Dem her er small, så det er ikke rigtigt. Hvad vej skal jeg trykke? Jeg så, du kørte, Jørgen. Hvorfor kører han ikke selv? Skal jeg skubbe den? Nej, det var egentlig ikke meningen, men jeg tror, at hvis du nu giver den tid til at arbejde sig selv færdig, den hedder en stressager. Stressager. Den kører fra punkt A til punkt B, og så slukker den selv, hvis du fik lov. Hvis du ikke gør det, så skubber du bare på den, og så tager batterierne ud, og smider den ud. Ej. Hvad har du så fået? Kan du se, hvad jeg har fået? Hvad er det? Det kan spises. Og drikkes. Skal du bytte med to? Nej. Kent, hvad har du fået? En Ferrari, tror jeg. Jeg har heller ikke fået. Så for det ikke skal være helt nøgen, så har vi også en pokal. En vandrepokal. Den ved jeg godt, hvad den hedder. Hvad hedder hun? Vandrepokal. Ja, jeg kan ikke få en til at holde op, Jørgen. Nej, nå. Den kommer lidt en gang. Jeg synes, det må være ud til årets vinder og udnævne den dårligste kører. Ja. At det så er vandrepokalen. Det kunne det for eksempel være, ja, altså hvis du vil være, altså føler du har trådt på nogen. Er det Søren, du mener, du har trådt lidt på, eller hvad? Ja, lad os nu høre. Jamen jeg kan jo ikke give den, hvis ikke det er sådan er noget, der sådan falder i god jord hos resten af medlemmerne. Jo, det gør det. Du skal drikke kaffe af den resten af året indtil næste års marked. Det kan være, og så skal det kan være han, der får en anden vidt måske ikke så. Jamen, skal vi ikke give Kåre lov til det? Jo. Nu er det jo et svært valg. Jeg synes jo, ved flere lejligheder, så har jeg jo haft en kamp med, om at vinde sådan en vis herre sådan i forskellige dyster. Så når nu er det mig, der står øverst, så er det mig, der har hovedretten i dag. Søren, jeg synes, du skal lov at have den her, så skal du medbringe den næste år. Hver møde skal du drikke kaffe den her. Og den må vaskes til næste år. Det synes jeg, at Søren er for tæt. Tak. Og Dannebro i grunden. Næsen, den rammer Dannebro hver gang. Det var godt valg. Tak. Tak for en nogenlunde fair dyst. Ja, tak for gave. Ja, tak. Vi sender en vældig tak til både Kalle og til Claus, som vi forhåbentlig får afregnet med en gang senere. Ja, der er mulighed for, at vi kan få en stige her. Men taknemmelighed plejer vi også at komme langt med. Og det er vi. Hvor er han blevet?